Hej, jeg hedder Julius. Jeg gik på STX for 2 år siden, blev færdig i 2022, og var egentlig ikke så god i skolen på det tidspunkt. Men efter mit sabbatår er jeg begyndt at interessere mig enormt meget for videnskab og biologi. Så min, min grund til, at jeg har taget det her kursus, er for at kunne komme ind på biologi. Og så synes jeg faktisk, at fysik er ret spændende og enormt relevant i forhold til sådan alt jo. Ja, det er egentlig bare det. I opgave 1 skal jeg sætte indfaldsvinklen til en tilfældig vinkel og aflæse indfaldsvinklen. Det gør jeg så her. Sætter den til 30. Så indfaldsvinklen er 30. Spejlingsvinklen er 30 også. Det passer der med, at indfaldsvinklen er det samme som udfaldsvinklen, eller spejlingsvinklen, hvad man vil kalde den. Og brydningsvinklen er 22, så jeg går ind her i min lommeregner og skriver, fordi at brydningsloven siger, at for at finde brydningsforholdet, så kan man skrive sinus til indfaldsvinklen, som er 30, til sinus til, divideret med sinus til udfaldsvinklen, brydningsvinklen, undskyld. Det er 22. Og så får vi 1,33, som er brydningsforholdet. En anden måde at måle brydningsforholdet, eller at bevise brydningsforholdet på, er at tage brydningsindekset fra stof 1 og brydningsindekset fra stof 2, og så bruge brydningsforholdsloven, og som er stof 2, som er 1,3, divideret med stof 1, som er 1, og det giver så 1,33. Så det passer heldigvis. I opgave 2 skal jeg fortsætte et mål af vinklerne og vise, at indfaldsvinklen er det samme som udfaldsvinklen, også kaldt som U. Og det kan jeg se her, hvor jeg har sat den på 60. Så er indfaldsvinklen 60 og 60 grader, og udfaldsvinklen er også 60 grader, så det passer. Og så skal jeg gøre rede for, at det her passer, og hvis vi tager 30, så nu har jeg bare sat den ind, fordi at lige gjorde det lidt foran. Så der står egentlig 30 her, men det er tættere på 31. Det er lidt svært at måle med den her, men ja, så man kan se, at 30 divideret med 51, eller sinus til 30 divideret med sinus til 50 grader, bliver 0,67, siger vi bare, at vi får det til. Og det svarer også til det samme som stof 1 til stof 2, altså brydningsforholdet. Yes, når man så har det, så kan jeg lige prøve her og se cirka hvor at totalreflektion eller den kritiske vinkel er. Det er omkring 41 eller 40 eller sådan noget. 42, 43, 44, der omkring i 40'erne, midt 40'erne. Og så skal jeg så bestemme sinus til den kritiske vinkel, og det gør jeg ved at tage den her formel, som hedder sinus i minus første gange brydningsforholdet, og det er jo så 0,67, og med det, der får jeg 22 grader, og det passer. Yes, det gør det. Og så skal jeg forklare totalreflektion, og totalreflektion er det, der sker, når lyset, som bliver sendt, at alt lyset bliver reflekteret
i modsætning til normalt, hvor at noget af lyset bliver transmitteret, som vi kan se her, så bliver det ligesom delt op. Men så når vi rammer den kritiske vinkel, så er det total refleksion ved, at alt reflekteres. Yes. Her har jeg lavet en lille model over en lysleder, og en lysleder, det er en mekanisme, man bruger til at bringe data via lys, i for eksempel sådan noget som ledninger og og så videre. Det gør det her, fordi at brydningsindekset for luften er mindre end for glasset, og derfor vil der så ske total refleksion, når når laseren så rammer kanten, eller den kritiske vinkel, som det er.